Det er hverken Facebook eller Instagram, der fylder mest på den her iPad. For mig er fodbold jo livet. For som et af de største fodboldtalenter i FC Nordsjælland har Mathias Hebo Rasmussen en helt anden favorit-app. Jeg vil hellere gøre det her måske lige at tage en 2 timers nap på sofaen. Appen, der kan sætte sofaen til vægs, hedder Player Universe. Den er udviklet af IT-firmaet Eye for Talent, der arbejder med teknologi inden for talentudvikling. At Player Universe handler om at stille en platform til rådighed, hvor spilleren i højere grad har sin egen side, sin egen login, hvor han har adgang til sine egne analyser, sine egne testdata, sine egne refleksioner. En meget vigtig ting for os, det er, at det, som Eye for Talent kommer med, det er et software-system, som kan understøtte de unges udvikling i form af, at de tager ansvar for deres egen læring. Det er for os rigtig vigtigt. 20-årige Mathias Hebo Rasmussen spiller reserveholdskamp mod Silkeborg IF på Farum Park. Et kamp, som vi senere skal se ham analysere via Player Universe. Hebo spiller som anfører på midtbanen for hjemmeholdet, og efter bare 2 minutters spil slår han en tværpasning, der fører til en 1-0-scoring. Efter en times spil bliver anføreren skiftet ud til fortjent restitution på bænken. Opgøret ender 2-2, og Mathias Hebo kunne vælge at lade kampen gå i glemmebogen allerede her. Men nu kommer Player Universe ind i billedet. Jeg skal analysere lige på mig selv nogle af de kriterier, jeg har sat ind i kampen, som hvor mange spilvindinger jeg har haft, hvor mange dybdebolde har jeg slået, for eksempel med så i samarbejde med Eye for Talent, og det glæder jeg mig til. I stedet for at gennem lægge 2 timer på sofaen, så kunne måske på at udvikle lidt i sit eget spil, så det ser jeg frem til. I talentudviklingen herhjemme, der er det et krav fra DBU af, at mange af holdene på de højeste niveauer, hvor Nordsjælland jo spiller blandt andet, der er kampene optaget på video. Og det er jo ligesom et krav for, at man kan sidde og se sig selv efter kampen. Og så sidder spilleren på baggrund af det, der ligger i hans udviklingsplan, og analyserer sig selv. Et par dage er gået, og vi mødes igen med Mathias Hebo i FC Nordsjællands taktikrum, hvor kampen mod Silkeborg er klar til videoanalyse. Det starter sådan her med, at jeg selvfølgelig logger ind på min app, og så kommer der en startskærm med scout-analyser, opgaver og profiler. Og jeg går selv ind i opgaver, og der kan jeg se vindende opgaver, og der står så min kamp mod Silkeborg. Og så trykker jeg egentlig bare på den her. Og så i det, jeg gør det, så har jeg sådan en kampreporter. Og trykker jeg her. Og så når kampen starter her, så trykker jeg... Når kampen starter på skærmen, og kampen starter på min iPad, så trykker jeg start begge steder, i det, at man så kan se, hvad der egentlig sker. Og pasningen, der førte til Nordsjælland-mål efter blot 2 minutter, ja, den er en af de sjovere at vurdere. Og så kan du se, så får jeg bolden der. Og det gør jeg som retvendt spiller, så trykker jeg retvendt ind, og så slår jeg en dybdebold over deres bagkød på siden. Og det var så en succes. Og så får jeg også lige en lille kasse med, det klager man aldrig over. Så... Efter selvstændig analyse bliver træneren taget med på råd. Jamen, Hebo, lad os kigge på det. Det sætter spilleren i fokus. Og ved det, der mener ansvar, erfaring, læring. Så den enkelte spiller kan, ud fra de kriterier, man sætter op sammen, i forhold til en position, finde nogle klip, analysere dem, se kampen igen. Ud fra det kommer både med spørgsmål og situationer til os som træner. Så det bliver en dialog på spillerens vilkår. Frem for før... har vi jo følt meget, at det har været på vores vilkår. Jeg synes du ikke, og så er der måske kommet de ændringer, som vi har ønsket. Så her er det meget op til den enkelte spiller, som er utrolig værdifuldt. Appen er altså kommet for at blive i Nordsjælland, så afslapning på sofaen er udsat på ubestemt tid. Altså for mig er 2 timer ingenting efter en kamp, for eksempel. Det er nogle ting nok, hvorfor jeg kan drikke en faktisk kun, at ligge på sofaen eller hvad jeg kan, og det kan jeg også, men for mig er det bare utrolig vigtigt, at jeg kan bruge det her til noget efter kampene, og at måske også gå ind i mig selv og tænke, okay, det her var sgu ikke så godt, det her var meget godt, og det føler jeg, at programmet kan hjælpe mig med.